Ah, ich jag mal. Lad os lige se ham. Nej. Au. Det er helt beskidt. Nej. Au. Så prøver vi lige igen. Så skal jeg til at løbe op ad bakken. To, tre. Løv! Det er sygt, det der nede. Der er kommet sne. Sig lige ass, Jack. Der er kommet sne i mit underlæg. Sig lige ass, Jack. Sæt. Jeg må fandme have gjort ondt. Så er lige ass, Jack, må jeg lige tage kælken igen. Ja. Så kører vi. Nu tager han sin vente på, og der står en bøsse. Nej. Og så har han fået vente på, og der står en bøsse igen. Nej. Og en bøsse igen. Nej. Tre bøsser på en dag. Hvor uheldig kan man være. Nå, så kører vi. Så kører han ned ad bakken, hvis han kan komme derop. Jeg skal have den for en god vinkel. Ja, for satan. Så kører han ned ad en bak. Uæst, jeg er ikke med at køre ned i bak. Ja. Go! Udfordringer, fuck. Han har fået smadret boller. Jeg tror, han har slået bollerne. Har du ondt i bollerne? Ja. Jeg tror sgu, det gik galt det der. Vi tager lige en mere. Yep. Ja, så kører han ind. Der ligger kælken, og der ligger han. Nej. Vi prøver lige igen. Han er spændt, jeg kommer op. Gå. Så sprøger han på at komme op. Løv! Nu tipper kælken. Kan I gå ind igen? Nej. Og en bøsse mere. Nej! Så kører vi. Hvad fanden laver du? Ja, de vil filme på din hånd, så det er godt, at der var en bøsse der. Nej! Så kører han ned i nettet. Tre, to, en, kør. Kør for helvede. Hvad sker der med ham? Tager vi lige en, hvor Nikolaj kommer op med.